Jeg har jo drømt om at blive skuespiller, siden jeg var 4 år gammel, og ligesom altid sagt, det tror jeg sådan set, der er mange børn, der gør, men jeg har altså bare stedet og tænkt, det skal jeg, det er det eneste i hele verden. Nu skal vi ud og lave køreturen, hvor at, lige før biluheld, hvor jeg klapper nu. Og jeg sagde jo, da jeg var 14 og skulle starte gymnasiet, nu tager jeg til LA, og nu vil jeg gå på skuespillerskole, min forældre sagde. Tag gymnasiet, og så kan du ligesom få lov at tage det over bagefter. Okay. Okay. Og så flyttede jeg et år, da jeg var 18, med en drøm om at blive skuespiller. Men lad os prøve at se, hvordan det ser ud on camera. Det er jo mærkeligt, at man sidder og skal prøve at køre en bil, når man sidder og kigger ind i 20 mennesker i gule jakker og et kamera i masken. Men vi har jo heldigvis optaget de scener, som ligger før, så jeg ved ligesom godt, hvordan hun har det, og hun har det ikke super fedt. Men jeg bruger helt vildt meget af mig selv og ting fra mit liv i den her år. Selvom hun er meget mere dyster og vred på verden, end jeg er, så synes jeg, at jeg kunne bruge rigtig mange ting. Vi ses. Hej, hej.